En have fuglene kan lide. Fugle vil gerne bo i haver med gode steder til deres reder, tætte buskadser at gemme sig i og nok at spise. Derfor er det en god idé, hvis du har forskellige frugttræer, bærbuske, græs, urter, ukrudt, en kvagsbunke og sten. Nåletræer giver gode skjulesteder hele året rundt. Døde træer huser en masse insekter og smådyr til fugle. Et fuglebad, en havedam eller en lille sø er meget vigtigt, især i de tørre sommerperioder eller i frostvejr. Et musvitpar, der opfostrer deres unger, kan spise helt op til 40.000 myg i en have. Hvis haven mangler store træer, kan man sætte fuglekasser op i de mindre træer. Sæt kassen op med et reb, der kan nå 2 gange rundt om en stamme. Rebet skal være meget løst, så træet kan vokse uden at rebet skader barken. Filmene på denne hjemmeside handler om, hvordan man kan udbrede biodiversitet i byen, med eksempel i byoasen, landet i byen.